Hvis der fandtes en konkurrence om, hvem der var den dovneste person i verden, så havde jeg vundet. Hvor vent, der nogen, der ringer? Ja, hallo? Nå? Ja, okay. Drenge og piger, der findes faktisk en konkurrence, hvor man kan blive kåret som den dovneste i verden. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til RC-kanalen. Den der intro, den virker meget bekendt. Den minder om noget, jeg har set ved Hans Peter. Hans Peter, prøv nu at komme i bukserne på Simone Wolf. Hvad så med din nye kæreste, Fie Laursen? Hende vil jeg ikke pisse af, jeg har set, når hun er sur. I can see it in your fucking evil eyes, bitch. You are the fucking devil. Ah, fedt, du bruger flyttekasser fra Silvan Simone. Det minder mig om den gang, hvor de fortalte mig. Ah, men Christian, nu havde de 150 der ansøgt til at få et job, det der kom det nummer 2. Hvem fuck er den satan, der tror, han er bedre end mig? Ej, jeg tænkte bare, hvorfor fanden har du et behov for at fortælle mig, at jeg kom nummer 2? Du kom så tæt på, men du fejlede. Fuck jer, yeah, Silvan. Forresten, Simone, du er heldig, du ikke bor i en lejlighed, hvor man skal ringe på en klokke for at få døren til at åbne. Hvis man er en fucking idiot som mig og glemmer sine nøgler. Åbne nu den der, for helvede! Det er også godt, du vælger at bo alene, Simone. For prøv at se, hvad min ex-roommate gjorde til min jeg kan ikke huske, hvad den hedder, fordi jeg er fucking dum. Den ting, der har toiletbørsten i sig. Der er ikke noget spiseligt i den her. Han siger, han tabte den fra 20 cm højde. Why the fuck you lying? Okay, det er ikke kun ham, der dummer sig, jeg gør også. Vi må tilkalde min lillebror for at hjælpe os med at folde flyttekasser, ligesom Simone gør her. Jeg kan ikke fat, at du fik mig til at gå 20 minutter ude i pisregnvejr for at hjælpe dig med, hvordan man folder en fucking flyttekasse. Det er heller ikke kun min lillebror, der bliver træt af mig i familien. Jeg måtte bede min mor om at hjælpe mig med at flytte min seng op i lejligheden. Ak, hvor er det sørgeligt, hvor en svag pisse min søn er. Jeg husker også tydeligt, at sidste gang jeg overfilmede en video med IQ, der stod han og støvsugede. Han stod faktisk og fucking støvsugede. Da vi boede sammen i England, der støvsugede han aldrig. Jeg tænkte bare til mig selv, mate. Lod du mig gøre rengøring i England, fordi jeg er nem at hunds med? Han har nok sikkert sagt ja, hvis jeg havde spurgt ham. IQ nagede mig også en gang, uden at han egentlig ville det, ved at sende mig ned i den lokale døgnkiosk nede i Bournemouth i England, hvor vi boede, hvor jeg skulle finde nogle munchies. Munchies, det er et ord for slik og chips og sådan noget i England og Amerika. Og så dumt som jeg er, så går jeg selvfølgelig op til skranten og spørger: Excuse me, sir, do you have any munchies? Do you mean candy? What? Okay, jeg kan faktisk godt toppe noget, der er dummere end det der. I den gamle lejlighed, hvor jeg boede, der var der engang brand i lejligheden ved siden af os. Der holdt både politivogne og brandbil og ambulancer udenfor. Så jeg render ind til min roomie, som også er min stedbror Jakob. Jakob, der er far for brand! Skynd dig at komme ud! Jeg gider ikke vågne. Væk mig, når branden når herinde. Hvad fanden har du tænkt dig at gøre, når branden når herinde? Du skal jo ligesom være ude af bygningen, før branden når herinde, din idiot! Det ville være det samme, hvis kaptajnen på Titanic sagde: Jamen lad os lige vente til skibet, det er stukket halvvejs, fordi husk nu, at det er jo synkeligt skib, ikke? Og vi skal jo lige være sikre, ikke? Vi skal lige. Det var alt for denne gang, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød videoen, og den gav et godt grin. I kan vise det ved at smide videoen et like og eventuelt dele den med en ven, så de også kan få et godt grin og abonnere på RNC for at få flere videoer i fremtiden fra os. Tusind tak, fordi I så med, og så ses vi selvfølgelig igen næste onsdag klokken 4. Nej, hvor jeg hader min dørklokke.